I den her video, der skal jeg spille Rocket League for allerførste gang på den her kanal. Og det er sammen med Conrad. Og mig og Conrad, vi kommer til at, vi kommer til at spille lidt noget Heat Seeker. Det kan I lige se, hvad er. Det er, hvorhen er det? Det er player til Cashew. Det er der ikke. Jo, der. Det er det der. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang. Sådan der, så er vi i party sammen, og ja, nu starter vi egentlig bare. Jeg er ikke varm, så det kan godt være, der kommer en masse mål ind. Ja, bare der må ikke komme mere end 7 mål ind. Jeg har. Ja, 7 mål, det ved jeg godt. Ja, du tager den. Nej, god bold. Jeg har den. Conrad, jeg skal redde den, du skal jo op og demo dem. Nå, ja. Men du må også gerne prøve at redirect. Der var meget skru i. En død. Den er ude. Den er også over. Der er ramt ham. Okay. Ej. Hvor? Nå. Jeg tror, jeg fakede den så hårdt. Det var 1 mål, det der. Ja. Det var hårdt. Fakede den. Skriv lige ned i kommentaren, hvis I har prøvet at spille Rocket League før, og I gerne vil have flere videoer af sådan noget her. Jeg går op af. Det er så længe tid. Der er en, der går efter demo mig, Conrad. Nå ja, sorry. Jeg kom tilbage. Så skal du bare gå efter demo ham. Kan du gå efter demo ham? Sorry. What? Det er min. Hvorfor spammer han what is? Det er relevant til mig. Ja. Kan du bare lige huske, hvis han går efter... Jeg har den. Hvis han går efter at demo mig, så skal du bare lige gå efter at demo ham jo. Hvorfor skriver han one set? Ej. Ja. De spammer what is safe til sig selv. Du har Conrad. Bare op og pres. Nej, han demoer mig, Conrad. Ja, sorry. Nå, den var lige ved at gå ind. Jeg har. Bare gå efter demo ham, der demoer mig. Okay. Hun er safe. Nej, lidt af. Conrad, du skal lige sige, når du har. Ja, jeg har igen. Nej, men Conrad, han prøver at demo mig ham her. Sorry. Jeg har igen. Faked af det hele. Nej, Conrad, jeg bliver bombet. Ja. Conrad, du skal ikke gå efter bolden. Du skal gå efter at bombe ham der. Fordi at hvis han kan bombe mig, Conrad, så taber vi jo. Ja, nice. Godt. Så hvis jeg bare siger, at han er nede ved mig, så skal du bare komme ned og gå efter at bombe ham. Ja. Fordi hvis han bomber mig, så er det jo lidt rip. Nej. Jo. Men jeg er bare nødt til at gå. Nej, det er min. Nej. Kom tilbage. Conrad! Den har du. Godt. Gå efter ham, Conrad. Gå efter ham! Jamen, Han er inde i målet. Nej, Conrad. jeg tror, jeg havde haft den der, hvis du ikke kom før. Men Conrad, han er jo inde i målet, når han går efter. Conrad, hvis han går efter demo mig, så er han jo nok inde i målet. Jeg har den. Ja. Nu spiller jeg bare en eget spil, okay? Au. What? Hvordan får han så meget fart på så lidt tid? Men han er så irriterende, ham der. Og flyt dig dog, altså. Kom nu ind i målet med den bold. Conrad, han bomber mig. Den er ikke inde.
Conor, han bomber mig. Åh! Ja. Det er ikke så meget, jeg kan gøre det. Du rettede den virkelig clean af. Ej, Conor, sig lige, du har. Ja, nu skruer han. Jeg vil komme for... Jeg vil komme for... Jamen, Conor, du skal lige sige, når du tager den. Ja. Nå, kan du se? Han sad på fucking noget på mig. Jamen, Conor, for det første, så filmer vi en YouTube-video, så du skal ikke bande. Og for det andet, så skal du call out, hvad du laver. Nej, Conor, nu skruer han jo. Åh! Ja, de skruede på sig selv. Altså, hvad sker der? Jeg tænker lige at fyre sådan der. Lad os nu få noget med, at han kommer. Men det ved jeg kan ikke gøre noget ved det. Men lad da være med at gå ind imod mig. Okay, jeg fakede ham så hårdt, at han selv fløj til munden. Altså, jeg faker ham, seriøst. Nice, godt fake. Godt, Conor, du har den. Nice. Jeg troede lige, du skulle til at misse, Conor. Kom nu. What the fuck, jeg troede, det var noget med mig. Er det et sindssygt banger, jeg lige laver der? Oh my god. Mere Nå, end den anden. videre i næste game. Hvor redirector. Nej, men det er det, jeg gør. Er det ikke de samme personer, dem der? Nej. Men de andre, de var ikke... Så... Conor, vi filmer. Hvorfor? Ej, nu er der en, der går efter det må mig. Åh nej. Lad mig så lade det være. Men. Jeg gjorde legit ham bange. Ja, reddede lige sin egen bold. Jeg har. Wow. Den der røg igennem mig, seriøst. Den røg seriøst lige igennem mig. Hvis den røg igennem dig, så røg den også igennem. Lad mig prøve lige. Okay, den røg så bare. Wow. Jeg går op ad. Vi går op til den. Jeg har ikke. Jeg hader Discord delay. Det var sådan lige da jeg ramte bolden, at du sagde det for mig. Jeg har ikke. Jeg har. Nice. Og en clean bold. Du har. Du har? Nej. What? Du havde Jeg fik et flip reset. Ej, det var ellers en top binde, den der. Det er en banger, det der. Det synes en banger. Nej. Okay. Nej. Ja. Jeg banger den. Ja. Det var virkelig en dårlig banger, godt nok. Ja, den er god, den der. Den er så... Nej! Hvad er chancen faktisk lige på det der? Du er så god. Nå! Jeg går op og dæmmer ham. Ja, Ja tak, mand! Nej, hvor er jeg god! Prøv lige at overveje de saves, jeg lige får lavet. Ja, så kommer jeg bare op, og så siger jeg bare... Ses. Ja, jeg går lige... Det er som om, du dribler med ham. Ja. Bare report ham der siger, get alive. Jeg kan ikke se hans fødder.
Jeg kan lide det. Jeg siger bare, vi ses. Nej, what? Ja, banger. Er du klar? Nej, hvad er chancen? Nej, hvor er jeg god. Nej, hvor er han heldig. Nej, hvor er han dårlig. Okay, what? Han er heldig. Please. Ja, tak, men... Jeg siger bare sådan, vi ses. Jamen, det er også det, han prøver at gøre på mig. Prøv at overveje, hvor meget han bare går efter mig. Hold da op, jeg har meget score i forhold til dig. Okay, hvad laver jeg, bro? Han viser den. Caller. Nej. Jeg har den bare rolig. Ja. Okay. Den der har jeg også. Den her har jeg også. Den der har jeg også. Nu står jeg bare stille. Har den. Den ene han går efter redirect, eller så går han efter demo Har dig. Altså du spiller legit til dig selv hele tiden. I got it. Du spiller til dig selv. Jeg har. Conrad. Når jeg siger jeg har, så skal du ikke gå efter den. Nej, Conrad, den har du til gengæld. Oh my god. Sorry. Jeg kunne ikke grunde af, jeg tror, jeg kunne bombede noget, jeg skal det. Nej, jeg blev demoet. Jamen, det var på grund af, at du, der hvor du var på at komme ind på målet, det var, at så kom du til at bombe mig. Nå, på det. Ja. Det var fordi, jeg sagde, jeg havde, og så gik du alligevel efter. Legally. Vi fører alligevel. Okay, den har jeg. Han går efter demo med ham, den ene Conrad. Nej, lad være! Den er ikke inde, heldigvis. Fordi jeg er mur. Det var meget delay, Conrad. Ellers så var det dig, der sagde det meget sent. Jeg kan ikke. Nej, det er godt. Der ham der, han er så... Nej, hvor er jeg god! Jeg bliver så bombet, og så... Jeg er god. Nej! Hvor heldig er ham der lige? Jeg bliver bombet 5 gange, og jeg redder alle boldene, og så... Altså så... Oh my god, prøv at se det der. Jeg bliver bombet hele tiden, og så er han så heldig, at den rammer overlægger. De er så heldige, dem der. Skal jeg være bag? Alt deres spil handler om held. Prøv du at gå op af. Jeg har. Conrad, du... Sorry. Den har du. Nice. Den har du. Den der kan jeg ikke til. Jeg redirecter. Bare roligt. Holy moly! Du vidste godt, vi fik mig op i angreb. Ja. Hvor det save alligevel. Bare lige bliv deroppe i anden kande. Jeg bliver bare lige her. Du har. Ja, jeg redirecter igen. Eller hvis den rammer over. Nå. Det blev det. Jeg scorede, imens det blev demoen. Du sagde nej, og lige da du scorede. Conrad, du sagde nej, lige da du scorede. Det er godt. Nå, de er livet. Nå, jeg tænker bare, at nu har vi spillet 2 eller 3 games, tror jeg. Så nu vil vi bare sige tak, fordi I så med på den her video. Husk at like og subscribe, det vil nemlig gøre mig rigtig glad. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej.